Hvad så sammen, og velkommen til endnu en video. I dag, venner, så skal vi simpelthen grinde videre på vores silver team serie ting. Og det er endnu federe i dag, fordi sidste gang, det er også ret sjovt, sidste gang var det jo Camel Dean, som har spillet i Nordsjælland og i Superligaen selvfølgelig. Og i dag er det simpelthen endnu en, der har spillet i Nordsjælland. Det er simpelthen Andreas Skov Olsen og en dejlig dansker, der er simpelthen har fået en form efter landsholdspausen. Andreas Skov, simpelthen, og fun fact, jeg har engang spillet mod Andreas Skov, som ligger på YouTube, hvor vi taber 8-1, så lækkert. Jamen, jeg tænker i hvert fald bare, at vi skal komme i gang. Det er det simpelthen de samme krav som sidst. Ikke de helt store. Vind 3, score 8 og lægge op til 6. Og ja, vi skal da bare ind til det. Vi skal have Andreas Skov 100%. Før vi lige går i gang, så husk at finde smid videoen et kæmpe, kæmpe like og skriv i kommentaren ligesom ham her. Så vil jeg sætte sindssygt meget pris på det, og så kan det være, at du kommer med i næste video. Lad os komme ind til det. Der har vi simpelthen holdet. Skov passer selvfølgelig ikke helt ind, men så må vi jo lave et eller andet om på holdet. Måske en italiensk højre side. Nu må vi lige se på det. I hvert fald så lad os da komme ind til det og se, om vi kan få lavet nogle dåser. Første kamp her. Hvorfor møder vi en, der også har lavet Camel Dean simpelthen, men jeg vil stadig vurdere, at vores hold ser der bedre ud umiddelbart. Så lad os da komme i gang. Lad os komme nu. Kom! En god bold. Når han den? Det gør han ikke. Nej. Jarlo, det er dig. Det er dig, Jarlo. Der kom vi simpelthen bagud. Simpelthen. Vi ragequitter. Vi ragequitter. Vi skal lige vågne, det kan jeg da godt fornemme. Lige stået op og ja, det var bare ringe. Næste kamp, der er altså en, der simpelthen har Camel Dean normalt. Han har ikke lavet ham sidste uge. Okay, vi kører. Lille ind til Camel Dean der. Han kører. Nej, han bliver stoppet. Nej, den brænder vi. Den brænder vi også. Nej! Hvad laver vi? Dag van Bergen. Jeg er derinde. Hey, han danser derinde. Nej! Den er grøn! Hvad farve skal den ellers være? Nede ved ham. Stærk, Gudmundsson. Hvor er derinde? Det er Varis. Varis, er du fri? Den skal være der. Det er den ikke! Ej, måske skulle vi altså have Camel Dean op foran. Jeg tænker, at han er den bedste i skud. Lille lop til Varis. Åh, der er den i dåsen! Der er altså mål! Kom nu! Vi pauser den. Enden så ragequitter han, det ville være lækkert. Men ellers så prøver vi bare lige at skifte... Camel Dean op foran. Han gad ikke ragequit. Sådan for Bergen. Nej, lige præcis for langt. Hvad er for en takling? Hvordan det der Prime Maldini det der? Jeg ved ikke lige, hvad det er, hvad jeg lavede der. Men det virkede. Hvad er der galt med min målmand? Han er da fuldstændig useless. Okay, men far. Camaldine. Den brænder. Der er sådan en absurd meget forskel på vores målmænd. Hold da fast. Camaldine. Og han gør det... Ikke! Hvordan foran får du så meget power på, når jeg bare tapper den nærmest? Jeg kan bruge det. Camel Dean! Nu skal den være der. Det har den ikke! Færdig nok, det er en dårlig vinkel. Jeg troede, den gik mere ud i den. Nej! Men altså, det var lige godt grove da. Straffe! Vi tager en lille straffe. Godt lavet. Godt lavet. Den lille chip i midten. Den læser han simpelthen. Færdig nok. Der skal den være der. Ja ja. Camel Dean. Lige ind pausen. Kom nu! Sted. Where ya? På et lille indlæg. Nej, den skyder du simpelthen over, Camel Dean, man. Han må gerne ragequit i hvert fald. Vi skulle have scoret 7 mål. 7 forventede mål i første halvleg. Okay, hold da fast. Hey, der er en, der ringer. Hej, far. Når vi går ind til næste kamp, jeg var nødt til lige hurtigt at være til rådighed der, så det er lige meget. Det er jo heldigvis. Det er jo bare noget ligegyldigt game mode, som det her sølv. Så det går nok. Nu flækker vi. Kom så. Nej, come on, man. Altså, det kan ikke passe, man ikke kan lægge til en aflevering. Det kan simpelthen ikke passe. Stærk genpres. Og den er der simpelthen. Camel Dean. Gør det til 1-0 efter 8. Der er altså god pres på her. Lækker for Camel Dean. Stærk presset. Ind til Camel Dean. Van Bergen. Den er green ellers. Ja, vores keeper har i hvert fald ikke taget den. Nej, det er da helt sikkert. Igen, Camel Dean. Hvad foregår der? Hvordan er der heller ikke straf eller frispark? Stopper ham bare midt i skuddet. Så er vi afsted. En lille indlæg der. Den er grøn! Og der er goal! Lalalala. Er det en lille rage quit vi er ude i? Venter spændt. Meget spændt. Nej. Han skulle bare lige have en timeout. Okay, det kom rage quit i anden omgang der. Lækker sejr der. Så er vi allerede videre på første sejr. 2 mål, 2 assist og en vundet kamp. Så lad os komme ind til næste. Der møder vi altså en, der også har et rimelig decent hold, må man sige. Mange af de samme spillere, som jeg har. Så lad os køre. Se, om vi kan smadre det. Op der til Camel Dean. Ind der. Og der er et lille shot cancel. Den er der alligevel.
Men jeg ved ikke, om det tæller for dig sidste år. Men vi gør det altså. Dina MBDMBMB, han er altså varm på de rebounds. God overlevering. God løb. God løb. Øj, Xavi Simons der. Altså, ikke god nok. Ach, men altså, de skud der nogle gange. Puha, det er vores. Ja, ja. Det er altså ikke så vores alligevel. Tak, det der. Lå den. Åh, han lytter ikke. En lille lop. Nej, den er jo helt over. Så får han mig der. Kom så, Weiss. Kom så, Weiss. Den er der ikke, nej! De kan... Ej, hvor Weiss, han kan brænde mange chancer. Det er da sådan helt absurd. Og vi har endda fået ham ind på kanten, så det kommer til så mange alligevel. Åh, oh, Gudmundsson. Han er varm. Til Weiss. Tilbage til Weah. Danser derinde. Og den er grøn! Over hjørnet med den! Kom nu! Altså, han er jo absindig dårlig, ham her, vi møder. Prøv at se, hvordan han styrer sin... Altså, prøv at se, hvordan han styrer i forsvaret. Så styrer han lige pludselig sin midtbane, når vi spiller den rundt ind i feltet. Og... Jamen, altså, han er jo vanvittigt dårlig. Det er jo kun hans ære, der gør alt arbejde for. Så kører vi. Den skal være der. Det er den også. Der er altså en guld. 3-0. Vi tager det. Den er der. Lækker guld. Altså, han styrer ikke nogen forsvarsspillere selv. Jeg har da aldrig set en være så ringe til at forsvare. Ja, please race quit. Nej, hvorfor pauser du så? Men det er fint nok, så lad os score alle de mål, vi skal bruge. Sådan. Lækker spil derinde. 5-0. Hvad scorede vi i den før? Var det 2 mål? Eller var det 3? Og den er grøn. Den er grøn. Fuldstændig blinkende grøn. Jamen det er jo... Så har vi allerede klaret det, egentlig. Nu skal vi bare vinde en kamp mere, tror jeg. Så er vi done. Lille lop der. Ind. Øj, nej. Det er simpelthen for nemt. Ja, nu er vi da i hvert fald 100% lavet 8 mål. Og jeg er også ret sikker på, at vi i hvert fald også har lavet 6 her sidst. Ja. Det er vel egentlig bare, at efter den her kamp, så vinder vi en mere håb, at vores modstander race quitter, så er vi done, Diego. Whoops, der er gold. Lille lop. Og der gør han altså det. 10-0, Kamal Dean. Nej, skal han komme? Han får simpelthen scoret til sidst. Så fik han da alligevel lidt ud af det. Og det er også det. Det var, jeg har overvejet løbet af hele kampen, at vi skulle give ham en lille dåse, når han alligevel har spillet så meget i sin tid. Så scorer han den så selv, så fair nok. Men vi er i hvert fald klaret vores mission. Så det eneste, vi mangler, som sagt, det er vel egentlig bare at vinde den sidste kamp. Så decent, vi tager det. Kamal Dean til baglinjen. Han gør det simpelthen selv hele vejen. Goal. Der er goal. 2-0. Kamal Dean once again. Få den væk. Hvad er der galt med min keeper, seriøst? Ja, nu ragequitter han der aldrig nogensinde, når han har scoret, seriøst. Amen altså. Så kører vi. Den er grøn, og der er goal. Kamal Dean gør det altså. Nej, skyd for søren. Ja tak. Vi gør det altså til 4-1. Og den kamp er altså snart ved at være slut. Forhåbentlig. Eller det er den, ja. Lille indlæg. Green er den ikke. Den er simpelthen over. Nej. Vi tager det altså. Vi tager, og nu skulle det gerne. Efter mine beregninger. Quick math. Så skulle vi gerne have Andreas Skov nu. Det håber jeg da. Kom nu. Andreas Skov. Er det dig? Er du her nu? Er du inde i klubben? Så må vi finde ud af selvfølgelig, hvad vi gør for at få ham til at komme ind på holdet. Men den skulle gerne være der. Lad os se. Det er spændende. Den er der. Vi har ham simpelthen. Let's go. Andreas Skov Olsen. Kom så. Kom nu. Ja, yeah, ja. Yeah. Vi får altså endnu en sølvinform. Lækkert. Og der kommer nu ny promo her i aften. Fredag er optaget det her. Kommer en ny promo i aften. Det kan være, der så i næste uge kommer sådan en sølv Champions League kort, så det er måske en anden end en form næste gang. Nu må vi se. I hvert fald fedt, at det har været en dansker den her gang. Vi tilføjer ham til klubben. Han har altså decent stats. 80 i shooting og 90 i pace. Og ja, desværre ikke lige 4 stjerner skills, men det er lige meget. Vi tager det. Først og fremmest så kommer han der bare lige ind på bænken her. Men hvad vi gør, det må vi lige se. Om vi kan få lavet noget over i den her side her, det vil være nice, men ja, yeah. I hvert fald, så tusind mange gange tak fordi I så med, husk at følge videoen, kæmpe like, hvis I gerne vil se flere af de her silver objectives i fremtiden, og husk selvfølgelig at subscribe til min kanal, det vil jeg sætte rigtig meget pris på, hvis I vil se mere til mig i fremtiden, og ja, yeah. Jeg vil også rigtig gerne vide, er I i gang med de her silver objectives, har I prøvet nogen af dem selv, det kunne i hvert fald være nice lige at høre ned i kommentaren, så tror jeg ikke, jeg har mere for den gang, og så ses vi ellers ved, okay.